siger noget i går. Okay, jeg tror, den er i gang. Emil, her. Den er kraftedeme stor, den hedder. Nej, den er klam. Gå ind og nakke den, Emil. Nu. Okay. Nu. Skal du smækkes? Nu. Fuck dig, Emil. Men hvis jeg slår den med avisen, så er den alligevel at løbe væk. Emil, hvor er den nu? Emil! Jeg skal ikke ligge med den der i min seng i aften. Paul, den kommer ikke at knalde. Ja, den kommer bagbrødder dig. Den er derinde. Er den der? Er den der? Jeg så den kryb derhen. Den! Fuck dig, man. Emil. Du kan ikke være min redningsmand. Jamen, wow, shit. Jeg kan ikke lide, når de er så store edderkopperne. Jeg hader det. Det er virkelig klamt. Jeg kan godt lide, når de sådan... Jeg kan godt, når de er sådan okay store, men... Det er en trane. Den er nogle kraftedeme store. Emil. Jeg kigger herfra. Please dræb den. Jeg kan jo se den, hvorfor. Hvorfor har der så mange ting, der minder om edderkopper? Synes du, den er mindre med edderkop? Det der, som du fucking sat op på væggen. Nå. Og revet af. Ja, okay. Vi skal finde den, Emil. Den kommer krybende ud som en trane. Okay, jeg flytter sengen. Og så ser du en... Det er meget forstyrret. Sådan en fucking edderkop. I så du, hvor stor den var? Ja, Det kan sgu da knap fingrene af mig, den der. det er den der edderkop der. Så Ja, men det er fake. 100% fake, Emil. Hvis der skulle være en edderkop, som man skulle tro på, så den der har jeg for helt møgekryb. Så finder ud af, at den gemmer sig i min computertest, så tager jeg den med hjem. Jeg kan ikke få... Hold kæft. Det var motherfucking stor. Det var helt vildt. Okay, jeg har aldrig set sådan en stor edderkop. Prøv at tænke på, hvordan er det den der. Emil, hvis den er den der. Ej, du skal ikke fuck ned igen. Det går med lort. Kvæs lort. Kan du se den? Nej, den ligger ikke længere ind end den der. Okay. Men jeg skal ikke ind til den. Jeg tror, den ligger om bag bolden. Okay, Oliver. Har vi ikke lavet en rottegift, vi kan lægge den ned under? Når du sover. Er du klar? Hvad så? Har den noget kniv? Så stikker vi den. Hop derind, Emil. Kom så. Kom så, Emil. Du lægger den bag bolden. Lån den. Nej, jeg får... Fuck er den? Fuck, der er kun flere, mand. Fucking lort. Det er en øjleæderkop. Det kan kamuflere sig med sine omgivelser. Emil, det er et højteknologisk, topmoderne dyr, vi har med at gøre her. Den er om bag bilen, er så skidtet. Ja. Okay, skal jeg fjerne sengen? Ja, det må du godt. Skal jeg trampe på den anden? Du tramper bare så meget, du overhovedet kan på den. Okay. Og så udstopper vi den i fryseren. Okay, her er de der ting der. What did you say? Fedt! Der ligger 20 euro. Ja, kan du lige samle dem op? Jo. Der ligger edderkoppen under. Ej, det er 20. Can you see something? Og jeg ved bare, Can you see something, camera? Jeg vil ikke vide, hvad det her skal ligne. Hvad snakker du om? Hvad synes du, det ligner? 2 klunker og en pik? Det er fandme en lille vinprop, den der. Nej. Stik lige i hovedet under. Det her, det er pikken, og det er det der. Emil, for... Nej! Jeg tror, den er i den der. Jeg er 100% sikker, fordi den er kravlet derinde under. Den er kravlet ind under sengen, Emil. Okay, hvor? Og nu har vi kigget... Hvor? Den? Jamen, vi har rundt alt igennem nu inde i sengen. Du kom i bold. Og vi kan stadig ikke finde den. Fjern den af bilen der. Træk i bilen igen. En gang til. Den kører sikkert i bilen lige nu. Hvor fuck er den?
Seriøst, hvor kan den være? Hvor er den? Sagde du fandt den? Nej. Jeg tør næsten ikke engang at tage fat i den der. Nej. Den er der! Fuck! Nej, den kravler ind igen! Den kravler ind under sengen! Fuck, den er stor! Fuck, den er stor! Kom her! Kom, Emil! Kom! Fuck! Den skal ikke... den er inde i hjørnet nu! Kvæsten med stokken. Så jeg kvæser nu.